kroppen ingen ventilerer bedre. Afgiv. Præventationsmænd, og nu har vi endelig fået vores gennembrud. Pille indeholder ikke et stof, der blokerer produktionen af de hypofysehormoner, der har til opgave at stimulere testiklerne til at lave spermatozoer. En sådan blokering vil nemlig forhindre og nedsætte al produktion af de mandlige kønshormoner, testosteron. Ved at tage prævention vil man derfor ikke komme i underskud af testosteron, som man ellers vil give manglende sexlyst. Derimod øges produktionen af testosteron, som fremmer sexlysten. Det nedsætter i hvert fald heller ikke min sexlyst. Præventionen forhindrer alle former for kønssygdomme, såsom klamydia, HIV, AIDS, gonorrhea, herpes og syfilis. Prøv. From Jen, who is actually here in our audience. Jen? I enjoy staying fit and being healthy. I love to exercise, but I sometimes feel that the more fit I get, my menstrual cycle is interrupted. Why does that happen? Jeg er bare blevet så træt af typisk der. Det kan du simpelthen ikke være bekendt. Det er jo fuldstændig vendt op og ned på naturens gang. Jamen, jeg er så træt af det med regnfrakken. Jeg kan ikke overskue det mere. Det er da min ret som kvinde. I øvrigt er det også feminint. Jamen, hvad snakker du om? Så du ikke reklamen? Helt ærligt. Nej, jeg har glemt min p-pille. Gud, det er jeg også. Er du også træt af regnfrakken? Så prøv de nye p-piller til mænd. Fra Maskulus. Den indeholder det stof, der blokerer på... Jeg har sagt, yes. Sexlysten. Det nedsætter heller i vand. Hvorfor er det, jeg ikke kan finde ud af det? Min p-pille. Nej, det kan man ikke sige. Nej, kom. Lad nu komme. Det er da jeg vil godt. Kom nu lige. Det er jeg også.